Og så skete der noget mærkeligt, og det var, at vi fik ingen kunder overhovedet nogensinde i det her firma. Vi ringede ud til kunderne, og de sagde til os, hvem er I? Vi har ikke rigtig hørt om jer før. De sagde, hvad er det der produkt, I laver? Altså, havde I forestillet, vi er et nystartet firma, sagde vi. Det produkt, I laver, havde I forestillet, at vi skulle hyre et helt nyt firma til at komme ind og så lave vores cash management beregninger. Der er andre, der sagde til os, det er en super god idé, I har. Det laver vores bank for os allerede, så det er noget, vores bank hjælper os med. Og efter vi har lavet de her 10-15 opringninger, så måtte vi give op og finde ud af, at det her det går overhovedet ikke. Og så må vi sætte det her brevpapir over i hjørnet. Så det er et godt eksempel på noget, som sker rigtig, rigtig ofte for mange iværksættere, nemlig at man sætter en idé i gang, som viser sig ikke at være god nok. Den holder bare ikke. Eller man ved ikke, om ideen holder.